hele formålet med det her, det er ligesom at skabe et sundere havmiljø. Og hvis man ikke kunne kigge sig selv i spejlet hver morgen og sige, men det er det, vi arbejder for, men så tror jeg vil miste gejsten hurtigt, og så vil det ikke være det værd. Mit navn er Simon Weber Markusen. Jeg er 29 år, og vi holder til i Odsherred Kommune. Dansk Tang, det startede som sådan et hobbyprojekt, hvor vi tænkte, at vi bare kunne gøre lidt med det her tang, der var ude i naturen. Så vi fik lavet noget pesto og noget sennep og sådan noget ting. Det sendte vi så rundt i en masse specialbutikker rundt omkring i Danmark. Og så tog det ene det andet, og så blev det en seriøs virksomhed senere hen. Dansk Tang startede jeg sammen med min far og en anden ung gut. I dag der er vi 2 år tilbage, og så har vi nogle investorer. Min baggrund er egentlig, at jeg troede, jeg skulle være ingeniør, så jeg har læst 3 dage på DTU, og så tog det her sindssygt meget fart, og så droppede jeg det. Og så har jeg arbejdet med det her i 8 år nu, og har egentlig ikke nogen uddannelse inden for sådan noget, der har noget med tang at gøre. Så det er egentlig noget, vi har lært os selv herhen over de seneste 8 år. Jamen, rollerne er fordelt meget sådan, at min far han har jo rigtig meget kundekontakt og står for sådan lidt mere de praktiske ting, hvor jeg har meget dialog med universiteterne og laver rigtig meget af vores sådan forskning og podningsarbejde omkring tang. Men al den tang, vi arbejder med her i Dansk Tang, det er næsten alt sammen noget, der bliver leveret til fødevareindustrien. Det er primært restauranter og kantiner og cateringvirksomheder, der bruger det friske tang. Så er der rigtig meget af det tørrede tang, det bliver solgt til helsekostbutikker, og selvfølgelig også restauranter og sådan noget. Så det er klart vores største afsætning. En del af det tang, vi så ikke bruger, jamen det bliver så kasseret, og så bliver det brugt som sådan noget jordforbedring og sådan nogle ting. Så vi prøver heller ikke at have en masse affaldsprodukt på det, vi arbejder med. Her om sommeren, der arbejder vi selvfølgelig rigtig meget med frisk tang til restauranter og sådan noget. Det gør vi det meste af året, men om sommeren og foråret og efteråret også, jamen der har vi rigtig meget tangsafari. Det er alt fra skoleklasser til store virksomheder, til privatpersoner, der kommer på tur og lærer om havet, og lærer en masse om tang og hvordan vi bruger tang og kan inkludere det som en del af dagligdagen. Tangfarmene, vi har, jamen de ligger i Isefjorden, hvor vi har 2 forskellige sites. I øjeblikket er det sukkertang, vi dyrker det ene sted, og så har vi lige fået tilladelse til at dyrke Iris Moss, eller det, der hedder Condus crispus, længere inde i fjorden. Og samtidig så arbejder vi med at teste en masse af de andre tangarter, vi også ved, at der er potentiale for at dyrke i Danmark. Så vi har rigtig mange forsøg i gang, og det er rigtig, rigtig spændende. Altså langt størstedelen af tangen, jamen den bliver stadig høstet i Vaders, hvor vi er ude at høste naturligt. Men mere og mere af det er også på de her linesystemer eller netsystemer ude i vandet. Og der sejler vi selvfølgelig ud med nogle både, og så høster vi det fra de her både. Vores virksomhed er sådan lidt anderledes i forhold til, hvad man ser andre steder i verden, hvor vi arbejder med rigtig mange forskellige tangarter, så vi skal hele tiden kunne levere det frisk, så vi skal hele tiden kunne komme hurtigt ud til områderne og høste og levere det til restauranterne. Jamen, vores hverdag her i Dansk Tang, den varierer rigtig meget. For det første kommer det sindssygt meget an på vejret. Vejret, det betyder, om vi kan være i vandet, eller om vi kan være ude at sejle. Hvis vi ikke kan være i vandet, jamen, så er der rigtig mange andre ting, vi kan lave. Der er en masse tørret tang, der skal pakkes, og så er der rigtig meget laboratoriearbejde, der skal laves. Der er alle de her reb, jamen, de skal gøres klar til de bestemte tidspunkter af året, hvor de skal sættes ud. Og hvis de ikke er klar på de tidspunkter, jamen, så får vi ikke de udbytter, vi gerne vil have. Vi arbejder rigtig meget med ruller, reb som det her. Og det er egentlig noget reb, man egentlig bare putter i akvarier, og så tilsætter man de sporer, man nu engang ønsker, der ligesom skal vokse på de her reb. Så hvis det er sukkertang, jamen, så tager man sukkertangsporer, sætter på de her reb, så er det en han og en hund, de skal befrugte hinanden. Når det sker, jamen, så begynder der at komme blade frem. Og så når man gør det, jamen, så tager man egentlig det her reb og sætter ud i havet bagefter. Og det er egentlig den måde, man dyrker tangen på. Og det lyder enkelt, men der er meget stor variation i forhold til de forskellige arter for, hvordan de her processer de ligesom foregår. Så det gælder om at kende livscyklusen på de forskellige tangarter, fordi ellers så er det ikke muligt at kunne dyrke det.
Hvis man skal til at dyrke tang, så et godt råd, det er, at man selvfølgelig passer rigtig godt på sig selv, fordi havet kan være super farligt. Men så er det også bare at starte de første par år med at få testet helt vildt meget af. Det værste, du kan gøre, det er at tænke, okay, nu kører vi bare kæmpestor skala, og vi ved egentlig ikke rigtigt, hvordan det fungerer i det her område. Så lav de første par år, lav en masse test, og så se, hvad der virker bedst, og så begynd at skalere det op, der virker bedst i dit område. Altså, udgangspunktet var ikke, at det her det skulle være en eller anden sådan kæmpe stor virksomhed, der tjente en hel masse penge. Udgangspunktet var, at vi skulle vise, at vi ligesom kunne bruge de lokale råvarer, og vi skulle bruge det lokale hav. Og så kunne vi jo godt se løbende, at der blev større og større interesse for det. Og så er det jo selvfølgelig rart at tjene penge nok til, at virksomheden kan løbe rundt og sådan nogle ting. Men stadig så er vores store mål, det er ligesom, at vi kan bidrage til, at havet det får det bedre.